helvede. Du ligner et fedt kinderæg. Et kinderæg. Hvor kæft, du grim. Tøberanke er den hedderanke. For helvede, du er en taber, mand. Du skal luse i hovedet på dig, eller hvad? Jeg interesserer mig meget for dans. Claus Helming, kunne det faktisk gå der? Claus Helming? Ja, Claus Helming. Vi skal ikke fyde med på mig. Det giver ikke. Så. Undskyld. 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 Det er faktisk ikke. Nå. Men ja. Kom her på TV nu. Kom her på TV. Ja, du må gerne gå. Ja, ja. Jeg vil gerne komme på TV. Ja. Farvel. Okay. Undskyld, hvis du selv kunne vælge, hvad ville du så være? Springgymnast. Hvorfor det? Fordi, altså, jeg kan bare sådan rigtig godt lide at hoppe rundt. I believe I can fly. I believe I can... Det er dejligt. Slår du dig? Nej. Hvis du selv kunne vælge, hvem ville du så være? Claus Helming! Claus Helming? Tag! Okay. Der er forholdsvis mange, der vil være Claus Helming. Ved du hvorfor? Det er tullet med talle! Okay. hvis du nu selv kunne vælge, hvem ville du så være? Jeg gjorde ikke noget! Ja. Hvis du nu selv kunne vælge, hvem ville du så være? Jeg vil være... Ham, der opfandt Lego. Han er så rig, er han ikke? Han er rig. Jo, men han er så død. Hvad kunne jeg komme med et forslag? Ja. Claus Helming. Den her, det er sådan en økse, og den gør meget ondt. Men hvis du placerer den rigtigt i maven, så gør den jo ikke så ondt. Men sådan har placeret det ikke rigtigt, så derfor bliver den, var jeg nødt til at komme på hospitalet. Og så fik jeg lidt popcorn der, og så var det væk, og så var der ikke mere. Jeg ved godt, den stadigvæk sidder i, men ellers så har jeg det rigtig godt. Jeg hedder rigtig Carsten, men I kan kalde mig Paul. Min hobby. Det er nok at spise hotdogs. Jeg elsker hotdogs. Og det er nok også min hobby. Det er fordi jeg har sådan en frygtelig sygdom, og den her octaluctus, og det er mig. Sjældent sygdom, og der sker alt muligt. Man pusser næs, og får køl hele tiden, og hoster, og på alt muligt. Hvad sådan, der kan du fucking få dem for 1.000 eller sådan noget, og her der koster det bare 4.000. Men der er bare lige en ting. Jeg er fucking deprimeret. Og ikke noget pis, I skal sige til mig. Hej, mit navn er Frida. Og jeg går efter at blive berømt sanger. Jeg kan bare godt lide æg. Når jeg er faktisk i gang med at skrive en sang om æg. At jeg godt kan lide æg.
navn, det er Nikolaj, og velkommen til madprogrammet om mandagen. I dag der er vi taget ud til verdens bedste kok, Jens Fuglesaft. Han er 31 år og bor i Varde. Meget vægt. Nej, Jens, det er ikke så. Okay, det ser ud til, at det ikke var Jens, der bare skulle lave mad. Ui, faktisk... din kæft! Hæld nu bare mælken. Du har ikke engang åbnet mælken, Jens. Se, var det ikke bedre? Altså det første fremmede menneske, der smager tortillaløg. Send børnetime. Nå! Oh yeah! Cell zone, yo! Macaron! Yeah! Macaron! Oh! Chacaron! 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 Chacaron!